10. ved Kløften er en fantastisk skole i mit univers. Jeg har været skolelærer i over 30 år og har været hernede i 6 år. Og det er den bedste oplevelse, jeg har haft sådan med hensyn til at være skolelærer. Jeg har valgt at gå på 10. ved Kløften, fordi at det kan ligesom hjælpe mig til at blive bedre klar til gymnasiet og få nogle redskaber, så jeg bedre kan klare mig igennem gymnasiet. Jeg har valgt at gå her på 10. ved Kløften, fordi jeg gerne vil have bedre karakterer, og som bliver mere moden og klar til min uddannelse. Mit år her på 10. det har gjort, at jeg er blevet mere klar på, hvad jeg vil efter 10. Når jeg er færdig på 10. så vil jeg på handelsskolen, og efter det så regner jeg med at søge ind på politiskolen. Vi skiller os ud på den måde, at vi egentlig er en efterskole, hvor man bare bor hjemme. Vi prøver at nytænke hver år, vi prøver at lytte til, hvad eleverne fortæller os, og være med, hvor eleverne er. Og samtidig prøver vi også på, nu med de nye møblementer, vi har fået her på skolen, og prøver også at tænke læringsstil ind, at alle ikke er ens, men vi er alle sammen forskellige, og der vil vi så prøve at få en ny vej at se, hvordan kan man lære og få noget godt ud af det på. Noget af det, der også er godt her på Kløften, det er, at samspil mellem elever og lærere er godt, og skoleinspektøren og lærerne lytter til os, så vores stemme bliver også hørt, og vi har også indflydelse på nogle af de valg, der bliver truffet på skolen. Det 10. ved Kløften har gjort for mig, det er, at jeg bliver mere moden og mere klar til min uddannelse, og så får bedre karakterer også. Jeg er bedre rustet til gymnasiet og føler, at jeg bedre kan klare mig der, og jeg tror lidt mere på mig selv nu, end jeg gjorde, inden jeg startede. Vores nye faciliteter er jo helt fantastisk. Det er lyst. Vi har fået nye store touchskærme. Eleverne de kan jo sidde rundt omkring i de forskellige miljøer, hvor de nu lige har brug for at sidde den der. Selvfølgelig vil der være nogle gennemgangsseancer, hvor jeg kalder alle elever op og skal sidde op foran. Men ellers primært, når der arbejdes, nu er jeg matematiklærer, så går man ud i de forskellige miljøer og de forskellige faciliteter i klassen og sidder og arbejder. Vi har simpelthen forventninger, at vi får en nytænkning, og at vi faktisk kan inspirere mange flere til at blive motiveret til at kunne lære noget, til at kunne sige, jamen, at finde deres vej videre frem i livet. Fordi det er egentlig vores gyldne mål med 10. klasse. De nye kommende elever skal vælge at gå på 10. ved Kløften, hvis de gerne vil gå på en skole, hvor det sociale er i højsædet, og hvor vi kan slappe af i timerne, samtidig med at vi laver noget, og at der er plads til pjat og sjov, og man altid kan grine med lærerne. Det bedste ved at gå på 10. ved Kløften, det er nok, at vi ikke er en særlig stor skole, så alle de kender alle, så når man møder hinanden på gangen, så kan man sige hej, og man kan deres navn, plus der er nogle rigtig gode lærere og noget god undervisning.